Vi vil have den bagfra. 1, 2, 3 nu. Igen. Igen. En gang til. Hårdere! Sara, sig lige, det skal være lidt hårdere. Hvad for noget? Hvad for noget skal man sige? Hvad for noget? Christina, hun fortæller lige, hvordan man skal gøre. Christina, fortæl lige, hvordan man skal gøre. En gang til. Kom dig, Sara. Ja, det er ikke Jose, der skal sige. Kom nu, Sara. Ej, du kigger bare herfra.